Ligesom Adam, så bør du vælge dit eget vand. Du bør vælge dit vand af forskellige årsager. Blandt andet så er miljø forskellig, afhængig af hvilket land og hvor i landet du befinder dig. Og der kan være huller i gamle boringer og brønde. Flaskevand kan forringes gennem tid, og så er der meget lidt statistik, som er offentligt tilgængelig. Og ikke mindst så er der langvarige sundhedsmæssige fordele ved at vælge sit eget vand. Adam gennemgik kort sagt 5 perioder i sit liv. Den første periode handlede om lærebøger, den anden periode handlede om, at han var forskningshjælp, den tredje periode handlede om at genoprette ødelagt natur, den fjerde periode handlede om resultater fra disse her genoprettelser, og den femte periode handlede om alt den lærdom, han havde fået på baggrund af både andres erfaringer og sin egen erfaring, sådan at han kunne finde det rigtige vand. De 5 perioders aktiviteter i Adams liv startede således med første periode med lærebøger, hvor han gennemgik de vigtigste konklusioner, som skulle videregives til studerende, og derfra lavede illustrationer, som han formidlede gennem de her lærebøger. Den anden periode, som handlede om forskningshjælp, der opstillede han forskningsmiljøer og sørgede for, at slitage blev udbedret, og han sikrede mod risiko for, at der ville opstå biases i den her forskning. Den tredje periode, som jeg synes er mest interessant, det var perioden, hvor Adams valg af specialiseret arbejdskraft medførte temmelig overraskende nedbrænding af natur, som både var sårbar og meget vigtig. Men Adam han fandt en metode, som genoprettede den her nedbrændte natur, og selvom det kostede både kræfter og tid og meget tålmodighed, så viste det sig gennem 4. periode af Adams liv, at der opstod større flora som følge af Adams genoprettelser og bedre jord til fremtidig vækst. Han forvandlede således et nedbrændt område til noget, der skabte større flora og bedre jord til fremtidig vækst. Sidst men ikke mindst, så har Adam jo benyttet alle sine resultater til at kunne korrigere sin lærdom til mere præcis videreformidling og egen vinding, og derved finde det rigtige vand. Igennem de her perioder i hans liv, så lærte han meget om organisk kemi, om omvendt osmose, hyperfiltrering, fisk, vedligehold, forenklinger, hvordan det er muligt at forbedre, om der kan skabes rutiner for genoprettelse, og det kan der jo, og hvordan man kan komme til det vand, som man nu ønsker. Vandets pH-værdi kan afhænge af flere ting, og blandt andet så kan vand, som er tappet det samme sted, hedder det, de kan have forskellige pH-værdi, hvis det er, at de har været behandlet forskelligt. Og så kan vandet være forskellige farver, afhængig af hvilket miljø det befinder sig i. Men man kan hverken sige noget præcist omkring, hvor forurenet vandet er, eller hvor rent vandet er, på baggrund af vandets farve. Derfor er det god grund til at gøre brug af 4-5 trin, til at vurdere, hvor vandet er renest. Og disse trin bør indeholde måling af temperatur, måling af pH, måling af hårdhed, såvel som mulighed for at skabe større strømninger. Kan man gøre brug af filtrering, vil det selvfølgelig også være fint. Så selvom der både er fordele og ulemper ved alle de ting, man foretager sig, så er der trods alt langt flere fordele, end der er ulemper ved at vælge sit eget vand.